Jeg hedder Jesper Dan Nielsen og er account manager hos Sika Danmark. Jamen, man kan sige, at vi har taget vores allerede kendte rodelim og bare gjort dem endnu bedre. Med vores nye Purform rodelim arbejder du med samme kemi som bilproducenterne, og derved så opretholder du sikkerheden. Vores Purform rodelim indeholder under 0,1% diisocyanater, hvilket gør, at du ikke behøver et epoxybevis eller isocyanatkursus for at anvende vores rodelim. Du er faktisk også fritaget for bevistræning. Kort sagt kan man sige, når du arbejder med vores Purform rodelim, så arbejder du med en arbejdsmiljøvenlig rodelim med lav malkode og stadig bliver på samme kemi som bilproducenten. Jamen, man kan sige det her med, når vi siger, at man forbliver på samme kemi som bilproducenterne, så mener jeg, at når man bruger vores Purform rodelim, så arbejder du med en polyuretanlim. Det er det samme, som man også kalder en PU-lim. Og det er en kemi, som alle bilproducenter anvender. Alle bilproducenter foreskriver PU-rodelim i deres vejledninger. Og det gør de, fordi at en PU-lim har en høj og den rigtige OE-styrke, så har den en holdbarhed og en utrolig stærk vedhæftning. Vi har 3 rodelim i det, der hedder Purform-teknologien. Vi har vores helt specielle Sika Elite Purform med 30 minutters minimumskørvægttid. Den hærder til OEM-niveau inden for kun 60 minutter. Det er en rodelim, der skal anvendes, når det skal gå rigtig stærkt. For at bruge Sika Elite Purform, så skal man anvende det, der hedder Sika PowerCure Dispenser. Selve rodelim, den kan bruges hele året rundt, både som mobile montører, rodeskift eller også på værksteder. Vi har vores Sika Pro Purform. Det er en rodelim for de professionelle autoglasmontører. Sika Pro Purform har 30 minutters minimumskørvægttid. Den kan bruges hele året rundt og er ideelt til mobile udskiftninger, men også udskiftninger på værksteder. Vi har vores Sika Drive Purform, som er klart autoværkstedernes foretrukne rodelim. Den har en minimumskørvægttid på kun 60 minutter, og det er en rodelim, der er helt ideelt til autoværksteder.